Så er det bare en uendelighed. Det er det. Ja, det er bare ude i en uendelighed, mand. Det var sådan, hvornår stopper det? Aldrig. Gustav. I'm stalking you! Hello! Gordon Freeman. I've been watching you for a while! Oh, that shit. Bølger. I can see. Jeg må tage søn, han er ikke. Hvorfor har vi det så sjovt med det her? What the fuck? Sæt dig sådan her, okay? Så sæt dig sådan der, okay? Det er bare... Okay. Du skal ikke grine eller noget, okay? Okay. Okay, du skal ikke grine, kig kamera. What the fuck? Jeg tror, den her knap, den er meget vigtig, Thijs. Nej! Hvad er for en knap, jeg tror, der er vigtig? Bølger. Den knap, der er ikke også. Nej, den knap. Hvad siger den? Når du hopper over. Det er en atombombe. End call. Det er en atombombe. Kan du godt se den? Det er en atombombe. Og det der, det behøver vi ikke snakke om. Det er missil, det der, det... Det ligner lidt Trinity-missilen fra fucking Call of Duty. Det der, det er Bluetooth, og så er det et eller andet hvidt symbol. Og så er det Thijs. Okay, Thijs. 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 Mit ansigt var flot. Thijs. Hvad? Jeg kan se min hage. Goddag!